Har vi modet? Skal du i terapi? Hvad er det der, tosserne sidder? De er ikke tosser. Hvad er de så? Okay. Nogen af dem er. Måske var det bedre, hvis du prøvede at sætte ord på det i stedet. Hvor gammel er du egentlig? 25. 30. 40. Lad os bare sige det. Charlotte Amalie og Christian. De er derinde. Nej, spil mig! Sig! Nej! Nej! Slip mig! Slip mig! Slip mig fri! Hvorfor var de ikke i København i går? Der var optøjer med de autonome. Det er der, de får deres kamperfaring. Ikke? På gaden. I direkte konfrontation. Vi var ikke informeret. Demonstrationen var ikke anmeldt. Det er ikke godt nok. Så noget skal vi vide. Danmark er midt i en kamp på liv og død. Hvordan vil historien dømme os, hvis vi bare lader stå til? Mens kraften den trænger ind i nationens hjerte. Ind i den danske regering. Jeg mener, at patienten stadig kan reddes. Spørgsmålet er bare, har vi modet? Ich bin Jude, Asta. Verstehst du nicht? Wir müssen weg. Nein, nein, geh nicht, geh nicht, geh nicht, Gregor. Ich halte dich nicht mehr aus. Ich traue dich nicht mehr. Ich sprenge mich um. Wegen mir? Ich tue es. Komm, Liebling. Komm. Sei vernünftig. Verlässt du mich? Aber Liebling, nach 13 Jahren. Mich nicht rauswerfen wie ein Hund! 5 Minuten hast du! Dann rufe ich die Polizei an. Det er jo godt for jer. Det forbavser mig nu ikke det mindste. Vi vidste godt i forvejen. Alligevel kunne jeg ikke handle anderledes. Men netop derfor. Nej. Sådan er det vel. Ja, når jeg betænker ret, så er det hele vel ikke så overvældende en ting.
Jeg mener, man må kunne hæve sig over sin egen skæbne. Jeg kan godt se det latterligt. Ja. Nu får vi se. Barbara er jo så omskiftelig. Ofte. Mener de virkelig? Tror de, hun kommer igen? Nej, det tror jeg ikke. Hun er blot en eneste gang. Blot en eneste gang. Ja, så vil jeg ikke forlange det her. Og Barbara var jeg længes efter. Jeg vil ikke unddrage mig straffen, det er ikke derfor. Det er jeg. Drik det, kæreste. Stakkels herr Poul, de er en enfoldig mand. Den ville herren aldrig finde på at tugte. Men når hun, der bliver ved med at forderve ungdommen her i landet, og nu også vores slægt, når hun engang kommer under herrens ris, så bliver der tugtet. Er det sådan der?